Når dyrlægen åbner sin klinik, starter Kruses arbejdsdag. Dyrlægen gør i løbet af sin dagligdag brug af nogle af de mere end 8.500 forskellige produkter, som Kruse forhandler. Firma Kruse har hovedkvarter tæt på Odense i en gammel skole, der er nænsomt moderniseret. Man skal dog ikke lade sig narre af det smukke gamle ydre. Bag facaden ligger en topmoderne virksomhed med de mest moderne faciliteter. Firma Kruse beskæftiger i dag 160 medarbejdere. Så siger vi det? Ja, det gør vi. Administrerende direktør Niels Foss står for den daglige ledelse af den mere end 100 år gamle virksomhed. Canfarm konsul P.A. Kruse startede på Flakhaven i Odense den 13. januar 1896 med et varesortiment, der spændte lige fra parfume og tobak til kopattekanyler og sygeplejeartikler. I 1929 flyttede virksomheden til Koksgade, hvor der blev plads til at starte egen produktion af dyrlægeinstrumenter. I 1939 overtog konsulens søn forretningen, der skiftede navn til Jørgen Kruse AS. I 1951 blev ansvaret for firmaet lagt over på Jørgen Kruses søn Per Kruse, som her ses i en ung alder. Per Kruses hustru Karen Kruse kommer hurtigt med i virksomheden, og sammen har de bragt firmaet til en førende position inden for veterinærhandel. Virksomheden er i dag en topmoderne virksomhed med dyrlæger, konsulenter og salgslinje. Hos Kruse, det er Henrik Borg Petersen. Salgslinjen har den daglige telefoniske kontakt med dyrlægen, hvor de professionelt ekspederer dyrlægens ordre og forespørgsler. Konsulentens vigtigste opgave er at besøge dyrlægen for at rådgive og informere om eksisterende og nye produkter. Velkommen til. Tak. Nu er vi til at vente, hvor der kommer salt. Ja, god idé. Helt sikkert. Et meget vigtigt produkt for Kruse i Danmark og Sverige er salg og distribution af Hills-produkter. Hills hunde- og kattemad er verdens bedste og forhandles kun gennem dyrlæger og dyrehandlere. Dyrlægen har i sit showroom et bredt sortiment af Kruse-produkter. Som et nyt produkt kan nævnes Rowdybush fuglefoder, som er et specielt udviklet foder i pilleform. Et unikt produkt til hunde er Buster Cube, hvor hunden gennem leg med terningen belønnes med foder. Et vigtigt salgsled for firma Kruse er vores eksportafdeling, som betjener kunder i mere end 90 lande over hele jorden. Kunderne får jævnligt besøg af vores eksportsælgere, som servicerer dem med nye og spændende produkter. Eksportassistenternes daglige kontakt med kunderne foregår via telefonen, telefaxen og e-mailen, så kunden mærker ikke de mange tusind kilometers afstande, men føler, de handler lokalt. Kruse-koncernen har afdelinger i Sverige og England. Fra kontoret i Solna ved Stockholm betjener Kruse svensker de svenske dyrlæger. I det moderne kontor kan Kruse svensker ikke alene betjene kunderne, men de kan også tilbyde plads og faciliteter til kurser og efteruddannelse. Kruse svensker råder også over et stort showroom, hvor de nye varer kan blive præsenteret og demonstreret for kunderne. I det nordlige England mellem York og Leeds finder vi også en Kruse-afdeling, der hovedsageligt betjener engroskunder i England, men hvor man også på en række områder yder en god teknisk service på det udstyr, der sælges. Afdelingen i England er i høj grad kendt for den høje service, de yder i forbindelse med salg af narkoseudstyr, tandudstyr og andre teknisk avancerede produkter, der finder indpas i dyrlægens hverdag. Det er Kruses politik at producere eller færdiggøre produkter, der kan anvendes af dyrlæger eller i landbruget i forbindelse med pleje og behandling af dyr. En stor del af arbejdet med produktion og færdiggørelse finder sted i firmaets egen produktionsafdeling, der ligger i Marslev, ikke langt fra hovedkontoret. De vigtigste produkter er yverholdere og Krutex handsker,
der produceres både under eget varemærke, men også for en række kunder. Et andet vigtigt produkt er pattestifter. Fabrikken på Vinkelvej bruges også til ompakning, mærkning og anden færdiggørelse af produkter, der laves helt eller halvt hos underleverandører. Egenproduktionen har meget stor betydning for Kruses udvikling nu og i fremtiden. Forsendelse af varer til hele verden foregår centralt fra Fyn, hvor vi på vores lager registrerer alle vores varer med stregkoder for en hurtigere og mere sikker ekspedition samt levering inden for 24 timer. Kruse råder i dag over et lager til hils, katte og hundefoder på 36.000 kubikmeter. Kruse-koncernen er i dag på internettet, så man over hele verden kan bestille varer døgnet rundt. Dyrlægen har mulighed for at søge på og få oplysninger om ca. 8.500 varer, samt få oplysninger om kurser og konferencer. Dyrlægen kan derudover kontakte sin Kruse-konsulent direkte over internettet. Sammen med Tang-data kan Kruse tilbyde en EDB-løsning, der altid er up to date og er tilpasset dyrlægens behov. Kruse deltager i udstillinger både i Danmark og i udlandet, hvor vi præsenterer de sidste nyheder. På vores udstillinger rundt omkring i verden viser vi også et udvalg af vores kendte mærkevarer, Buster, Krutex, Equivet, Bovivet og Kruse. Vi deltager også i kongresser verden over, hvor vi ofte selv underviser og holder foredrag om aktuelle emner. For at opfylde de stadig stigende ønsker og krav til produktinformation og salgsmateriale, råder firma Kruse i dag over en topmoderne reklame- og marketingafdeling, der servicerer firmaer og kunder rundt om i verden med kataloger, posters, flersprogede brochurer, fotos, foredragsmateriale samt emballage. Så jeg så en pistol nede i... For at kunne fortsætte den vækst og udvikling, der har været Kruses kendetegn gennem mange år, er det også nødvendigt med forskning og udvikling. Vores egen veterinærmedicinske afdeling arbejder blandt andet med udvikling af nye pastaprodukter. Firma Kruse har et løbende samarbejde med industridesigner Peter Marshall, der har udviklet og patenteret en lang række vigtige produkter, såsom insemineringskatetre, Buster Dog Boots og Buster Hundekraver. Buster Hundekraven bliver produceret hos Kruses datterselskab Fiber Emballage AS. Udover produktion af fiberæsker og kartonage, fremstiller Fiber Emballage AS også emballage til veterinærartikler. Fiber Emballage AS ledes af Lars Kruse, som er fjerde generation i familien Kruse. På en lang række områder har vi specialiseret os i samarbejde med partnere, der har viden og ressourcer, som vi kan udnytte i fællesskab. Et godt eksempel herpå er samarbejdet med Hatting omkring inseminering af svin. Et lignende samarbejde er under opbygning inden for kvæginseminering. Vi har ikke alene produkterne, men deltager rent faktisk i udvikling og afprøvning på en sådan måde, at vores kunder kan få den bedst tænkelige service. Under vort varemærke Equivet
har vi en lang række produkter, der er specielt udviklet til heste, og sortimentet spænder lige fra uterus skylleslanger til high-speed løbebånd. Ideerne til vores produkter opstår ofte på baggrund af henvendelser fra dyrlæger, der har ønsker om nye produkter eller forbedringer til eksisterende produkter. Kruse-medarbejderne arbejder så videre med idéudviklingen og når til sidst frem til den bedst mulige løsning. Vi har meget specielle produkter. Løbebåndet til heste er et af dem. Løbebåndet bruges blandt andet til genoptræning af heste, samt til diagnostik og forskning. Løbebåndet anvendes i dag på de førende universiteter i hele verden. Kruse-koncernen leverer veterinærartikler til dyrlæger verden over. Men ikke nok med det. Vi leverer også til universitetshospitaler og højere veterinære læreanstalter, hvor vi samarbejder om idéudvikling af nye produkter, så dyrlægen kan få de mest optimale arbejdsforhold og derved sikre den bedst mulige behandling af dyrene. Kruses produkter indgår som en naturlig del af undervisningen, samt bliver anvendt ved seminarer og foredrag. Kruses ambition at gøre dyrenes leveforhold bedre ind i det næste århundrede.